Dagens bibelord er en enkelt sætning sagt af Jesus, som har en måske forbavsende forklaring af apostlen Johannes. Vi finder sætningen i Johannes evangeliets 12. kapitel, og sådan lyder Jesu ord. Når jeg er blevet ophøjet fra jorden, vil jeg drage alle til mig. Det er vers 32, og i det efterfølgende vers forklarer Johannes, det sagde han, og betegner dermed, hvordan han skulle dø. Det at blive ophøjet er noget, som vi mennesker synes om. Det at få en højere position. Det at blive kaldt ind og få at vide, der er nogen, der gerne vil give dig et bedre job, fordi de synes, at du er så god til det, du gør. Det der at blive fremhævet, ikke nødvendigvis på bekostning af de andre, men alligevel, det der at blive fremhævet, det der, at nogen lægger mærke til, hvad jeg gør og synes, det er godt, det er dejligt. Og her er så paradokset. For når Jesus taler om at blive ophøjet, så betegner han sin død på korset. I evangeliet vendes alle værdierne på hovedet. Meget af det, som vi mennesker synes er ophøjelse værd. Vi adler, vi giver ordner. Jeg ved ikke, hvor meget vi gør det mere. Men vi præmierer. Vi bliver vindere. Alt det vendes på hovedet. Det er uden betydning. Det, der betyder noget, er, at du er villig til at tjene andre mennesker. Giv afkald på dig selv. For Jesus betød det, at han døde. At han døde som en forbryder. At han blev hængt op på et kors. Og det, som var foragtet og ringeagtet, det blev i evangeliet noget stort. Dette at sætte andre først. I dag kan også du blive ophøjet. Du behøver ikke at dø på korset. Men du kan blive ophøjet af Gud, selvom ingen andre ser det. Hvis og når du uselvisk gør din næste en tjeneste. Lad os bede. Tak, Herre, for det omvendte budskab. At den, som tjener og er villig til at yde sit bedste uselvisk for andres skyld, uden at blive bemærket, at det menneske vil blive ophøjet af dig. Hjælp os til at vende mange af disse almindelige selviske værdier på hovedet, og hjælp os til at vise det i det liv, vi i dag lever i forhold til andre mennesker. Vi beder i Jesu navn. Amen.